For drømmen kommer nok en gang, så grib det nu. Du har kun lige nu. Fantastisk. Vi har kun lige nu. Marhaba. Marhaba. Hej. Hej. Fantastisk. Og i dag der er vi så heldige, at vi har Latifa El-Z, som, du er jo sprogmentor. Jeg støtter sprogmentor i Kolding Kommune. Fantastisk. Og det har jeg været her de sidste års tid. Og ellers er jeg uddannet social- og sundhedsassistent og har arbejdet inden for plejesektoren i mange år. Og nu er jeg her. Wow. Og vi er jo i gang med at lave den her serie, og det er jo et super vigtigt arbejde, som du laver for at sørge for, at sprog det bliver virkelig brugt i praksis til de mennesker, det handler om. Og det, jeg ved, at du brænder utrolig meget for det. Ja, altså for mig der handler sprog jo ikke kun om grammatik og ordforråd. Det handler meget om deltagelse og relationer og følelsen at høre til et sted. Og så at være en del af et fagligt fællesskab, det synes jeg betyder rigtig, rigtig meget, også for indlæringen af sproget og hvordan vi arbejder med det i praksis. Og så derfor så er det jo også, jeg arbejder jo på den måde meget praksisnært, fordi jeg følger jo også med eleverne rundt, så jeg ligesom kan gribe de der sproglige fejl eller sproglige udfordringer, de nogle gange kan have, når de er ude i praksis. Præcis, og det er det, der kendetegner dig. Du følger dem, du griber, hvor de er, og da jeg først sådan skulle research lidt og se sådan, wow, ikke? Altså helt klart, du er en passioneret ildsjæl, du har en stærk stemme, du elsker at komme med dine meninger, hvor det også virkelig betyder noget for andre mennesker, og så er du utrolig ydmyg. Og hvordan kan vi sige det? Jamen jeg synes, at på LinkedIn, og igen folkens, gå ind og følge Latifa på LinkedIn, fordi hun deler mange guldkorn. Fordi du har et smukt citat fra et indlæg, hvor du havde et tema, et sprogcafé, et kulturtema, der hedder Når demens møder kultur. Så har jeg kortet indlægget lidt ned, men du havde et meget, meget smukt citat. Det er der forandringen starter. Det er ikke i fordømmelsen, men i mødet mellem mennesker. Ja. Tak til eleverne for jeres mod, sårbarhed og refleksionen. Det her er grunden til, at jeg elsker mit arbejde, og det her, Latifa, er grunden til, at jeg er så glad for, at du sidder her. Tusind tak. Det er smukt. Selv tak. Tak. Jamen altså, jeg gør jo rigtig, rigtig meget ud af at arbejde med det usagte sprog, også i faget, fordi mange af vores flersprogede kollegaer kan jo godt ordene. Det er ikke sikkert, at de lige kan udtale dem, men deres faglighed bunder jo i dybest set langt dybere, end det deres ordforråd kan vise. Og nogle gange så kan de jo have svært ved at vise det der, de kan have svært, for det første kan de have svært ved kulturen, men på en arbejdsplads, så er der også utrolig mange skjulte forventninger til den. Og hvor der ikke er nogen, der tager dem i hånden og fortæller dem, jamen det er faktisk det her, vi forventer til jer, men hvor det sådan bliver sådan lidt diffust, og det bliver sådan lidt hen i det usagte, vi arbejder med det. Og det er det, jeg ligesom også prøver at tydeliggøre, til dels ved at gøre det mere synligt ved sproget, altså ved at sætte ord på alt det, der ikke bliver sagt, men også så det ligesom, så eleverne også bliver inkluderet som en del af arbejdsfællesskabet. Det er jo meget det, jeg brænder for, og det er også meget det, jeg arbejder med, når jeg er ude i praksis. Wow, smukt. Fantastisk. I kan godt mærke det, folkens, ikke? Latifa, hun brænder for sagen. Det er virkelig smukt. Hvordan kom du egentlig ind i sosu-faget og vejledning og med flersprogede elever? Det er jo fantastisk, altså. Jamen, min rejse, den startede jo faktisk i 13 måske. Jeg er først uddannet hjælper, og under min hjælperuddannelse, der havde jeg nogle rigtig fantastiske vejledere, som egentlig gjorde, at jeg voksede rigtig, rigtig meget under uddannelsen.
og som egentlig støttede mig til og sagde, jamen Latifa, du skal videre. Du har meget mere at byde på. Og så tænkte jeg, jamen, så søger jeg ind som assistent, og søgte faktisk også ind som assistent, og insisterede på, at samtidig med, at jeg læste som assistent, så ville jeg også gerne arbejde, fordi så fik jeg også udviklet eller noget erfaring fra min hjælperuddannelse, og kunne bruge mine kompetencer der, så det ligesom ikke blev sådan noget, hvor jeg, altså at det bare er en uddannelse, jeg har taget, men egentlig ikke kommer til at arbejde med rigtigt. Og der gjorde jeg altså under min assistentuddannelse, der gjorde jeg mig også nogle erfaringer, og havde nogle knap så gode oplæringssteder. Det var meget omkring læringsmiljø, og der var meget omkring, at man ikke så eleverne for de individer, det var. Og der tænkte jeg, det her, det burde kunne lade sig gøre på en anden måde. Man burde kunne behandle elever på en anden måde, så de også har lyst til at blive i faget. Så da jeg var færdiguddannet, så var der et af de første mål, som jeg egentlig havde for mig, det var, at jeg skulle være vejleder, fordi jeg vil gerne være det forbillede for de elever, eller den rollemodel for de elever, der ligesom brændte for faget, ligesom jeg selv gjorde, og hvor vi ligesom var flere, der kunne bringe fakten videre. Ja. Og det var jo egentlig det, jeg gjorde det. Og så efterfølgende, så har jeg jo også videreuddannet mig og sådan noget. Jeg elsker jo udvikling. Ja, det er sjovt, du siger det. Ja. Det er sjovt, du siger det, fordi da jeg ligesom undersøgte lidt, hvad har du lavet? Jamen, wow, der var så meget, jeg blev faktisk nødt til at gøre de mindre punkter. Altså her kan folk se, hvad har du lavet? Jamen, wow, ikke? Altså uddannelse, social- og sundhedsassistentuddannelsen, mentoruddannelsen, coachuddannelsen, mentalisering og kursus i metakognitiv terapi. Og erfaringer, jamen du har jo mange, og så er det også lidt sjovt, at du er en stærk stemme, du har faktisk også på LinkedIn vundet den bestøvlede kat, altså for bedste skriveri og deltagelse i tingene. Wow, altså du har travlt. Tak. Tak, men jeg vil ikke love dig, at det bliver det sidste, jeg har uddannet mig indenfor. Nu er bare 2 slides, det er så fantastisk, altså. Så. Jamen det er jo, ja, altså så helt sikkert, der er en grund til, hvorfor du er i den her rolle og støtte som sprogmentor. Og du ridser det også op før, det med at følge andre på vej. Og jeg vil gerne vise en slide mere, så det bliver endnu mere overskueligt for det er jo virkelig kompliceret. Men hvad det egentlig går ud på, og du må godt hjælpe med at sætte ord på det. Altså vi har her sprogmentor, altså det er dig, Latifa, og så har jeg skrevet nogle enkelte ting op, som måske kunne være med til at konkretisere det lidt, ikke? Altså sådan noget med sprogstøtte og tryghed, ikke? Altså følge eleven på vej, og fagbegreber, det må du også gerne ridse op, og så skrive noget praktisk op. Et eller andet sted motivere, og så man skal komme videre. Jeg ved ikke om det her, det er jo noget, jeg har sådan skrevet ned her, men er det noget, der giver mening? Men ja, fordi det er jo faktisk egentlig det, som jeg som sprogmentor arbejder med hele tiden. Den der psykologiske tryghed med, at hvor eleverne egentlig kan fejle i et trygt rum, og hvor jeg også videreudvikler på vores vejleders kompetencer i forhold til at de ligesom får en øjenåbner for, hvad vil det sige at være flersproget, og jamen er det fordi hun er usikker, at hun måske ikke siger noget, eller ligger der noget andet kulturelt bagved, altså at jeg vækker den der nysgerrighed ind i den. På et tidspunkt, der havde jeg en elev, der sagde, på min arbejdsplads, eller på min oplæring, der forventer de, at jeg skal small talk, mens jeg spiser. Wow. Men i min kultur, der er det så forbandet forbudt at snakke, mens man spiser. Altså der skal der være fuldstændig madro. Hvor jeg tænkte, jamen det er jo faktisk nogle af de ting, som dine vejledere har kritiseret dig for overfor mig. Og hvor det lige pludselig giver mening, jamen hvis hun er så forankret i den kultur, som hun egentlig kommer fra og opvokset med, og man så har nogle forventninger til hende, i dansk kontekst og i dansk arbejdsfællesskab, som går i fuldstændig stik modsat retning i forhold til det, hun selv er opvokset med, så kan jeg jo godt forstå, at hun bliver den lille stille type, der faktisk ikke har lyst til at sige noget.
Fordi så er det jo sådan lidt en indre kamp, men hvor jeg så efterfølgende selvfølgelig er begyndt at arbejde med, jamen i dansk kontekst, så er man nødt til at, det er ikke forbudt at snakke. Selvfølgelig er det, skal man ikke snakke med mad i munden, men man kan godt small talk og sådan snakke om hverdagsting. Når man sidder og spiser, det er sådan en del af den danske hyggekultur. Ja. At det ikke sådan bliver pinligt stilhed under måltid, fordi det er det, der gør måltid til et meget specielt og meget hyggeligt samlingspunkt for rigtig mange, også af de ældre. Ja, og det er jo netop det med de barrierer, at lige pludselig så er det, der er forventet, og så samtidig det er skjult forventning. Hvad er det, jeg skal? Ja, lige præcis. Fantastisk. Hvad så med det faglige? Hvordan er det så? Altså er der også nogle ting? På en måde er det jo egentlig også fagligt det her, men er det også noget, altså i forhold til det faglige, der arbejder jeg jo med begreber, men hvor jeg altså fagbegreber, men hvor jeg forsøger at forenkle det så meget som muligt. For eksempel arbejder jeg jo sådan, jeg er meget visuel, når jeg arbejder med fagbegreberne, og prøver at korte dem ned sådan i lidt mindre mundrette bidder, hvis man kan sige det sådan. For eksempel var der en, der sagde, hvad betyder tilknytning? Og så sagde jeg, jamen tilknytning kan du jo faktisk altså sådan oversætte lidt som en del af en relation. Når du er tilknyttet til nogen, så har du en relation til vedkommende. Du kan være tilknyttet til en arbejdsplads, fordi så er du en del af det arbejdsfællesskab. Altså så er det en relation, du har der. En borger kan være tilknyttet eller tæt tilknyttet familien, fordi så er det den fællesskab, de har der. Det forsøgte vi at arbejde med, altså hvor det sådan bliver lidt mere håndgribeligt for hende. Noget andet er, at jeg også prøver at arbejde med fagbegreberne, så de bliver lidt mere praksisnære, ved at for eksempel, når jeg for eksempel er ude på de der følgedage med eleverne. Jeg havde på et tidspunkt en elev, en flersproget elev, der sagde, der ikke sådan rigtig kunne forstå, hvad selvbestemmelse var. Og det snakker vi jo rigtig, rigtig meget om, også i forhold til skyggen af ældreloven og alt det der. Og der forsøgte jeg at forklare hende det på flere forskellige måder, og sådan, men det blev ved med at være sådan lidt svært, og det blev ved med at være diffust for hende. På et tidspunkt, så kommer hun ud fra en af de borgere, som hun havde været inde ved, og så siger hun, jamen den her borger vil faktisk ikke have hjælp til kateterpleje. Og så siger jeg, nej, men hvad gjorde du så? Jamen så siger hun, så har jeg prøvet at motivere ham, og jeg prøvede at forklare ham, hvorfor det var vigtigt og sådan noget, men han blev ved med at sige nej. Og så sagde jeg, nå, men hvad gjorde du så? Jamen så sagde hun, jamen så trak jeg mig. Og så sagde jeg, og hvad var det så, der trådte i kraft? Hvad var det så, der gjorde, at du ligesom trak dig? Og så kiggede hun sådan på mig, er det så borgerens selvbestemmelse? Siger jeg, ja, du har faktisk lige arbejdet med borgerens selvbestemmelsesret. Ja. Og det var en borger, der egentlig altså kunne sige til og fra, og som egentlig ikke fejlede noget kognitivt. Så på den måde, så var det jo reelt nok, ikke også? Men altså det, at hun selv kunne se det, og selv sætte ord på, det gjorde jo så også, at hun altså huskede ordet meget bedre efterfølgende. Wow. Amazing. Og igen, det er jo et fag fyldt med dilemmaer, hvor der ikke er noget rigtig forkert, det er både og, så det er jo et meget smukt eksempel. Tusind tak. Hvad har egentlig overrasket dig mest i det her arbejde som sprogmentor? Hvad har overrasket dig mest? Altså det, der har overrasket mig mest, jeg tror, det, der har overrasket mig mest, det er, hvor let misforståelserne kan opstå. Ja. Fordi der skal virkelig ikke ret meget til. Og hvor afgørende den psykologiske tryghed er, for at en elev eller en kollega, som måske ikke behersker det danske sprog 100%, kan trives i et arbejdsfællesskab. Jeg tror, der er rigtig, rigtig mange af mine kollegaer ude i praksis, der glemmer, at når sproget mangler, så er der rigtig, rigtig mange af vores andre sanser,
der bliver skærpet. Og det er sådan noget som kropssprog, og altså man bliver bare sådan mega følsom over for det mindste, fordi så er det ikke sproget, der bliver kommunikeret ud, men så er det meget noget af alt det andet, som man lægger mærke til. Og der behøver ikke være ret meget. Det kan være altså et suk, eller at man lige kigger den anden vej, når kollegaen spørger om hjælp, der kan gøre, at kollegaen så begynder at trække sig og sige, nå, så er det måske ikke lige hende, jeg skal spørge næste gang. Ja. Du fortæller det jo meget smukt her, ikke? Altså, jeg har en slide mere, som jeg synes hjælper os med til at sætte nogle ting i perspektiv. Altså, vi har vores kursist, eller vores elev, starter sin rejse her, og som du også siger, jamen, eksempelvis det der med selvbestemmelse, ikke? Vi har en sprogstøtte, vi har nogle ord, vi har nogle begreber, vi har praktik eller arbejde, hvad gik godt, det faglige tryghed, det som du snakker om med tryghed, det skal vi også vende tilbage til, det er jo super vigtigt. Altså det med aktiv deltagelse, kunne bruge sproget, altså, ja, kan du genkende det her? Det er jo mig selv, der har sådan kreeret det. Ja, det kan jeg. Det kan jeg, og jeg synes, det er så vigtigt at understrege, at sproget ikke kun udvikler sig ved, at vi er perfekte, eller at vi taler perfekt dansk, at det skal være trygt at fejle, og lave nogle fejltagelser. Jeg tror, det er det, der, altså det er det, der udvikler vores flersprogede elever. Ja. Hvordan hjælper vi så eleverne med at komme frem til at kunne være trygge i at sige noget og ikke lave noget perfekt? Altså, hvordan hjælper vi med det? Altså, hvis jeg skulle give den et godt råd, så er det jo altså relationsarbejde. Det er nummer 1. Og så er det jo, at der skal være plads til gentagelser. Og så måske også give eleven muligheden for selv at komme med de der gentagelser, og selv kunne reflektere over, jamen hvad er det for en faglig handling, jeg gør nu, og hvordan kan jeg fortælle det videre til en tredje part? Hvordan kan jeg bruge de der faglige begreber? Og hvordan kan jeg omsætte den teori, som jeg egentlig har i hænderne, og få det sagt, få det omsat til ord i stedet for. Det kan være, at det er at det kræver, at man øver sig sammen med en kollega. Nu har jeg været inde ved Dorte, jeg har gjort det og det og det og det. Altså at eleven får lov til at fortælle, hvad det er, de har gjort. Jeg tror, det vil gøre en kæmpe forskel for dem, for jo flere gentagelser, og jo mere praksis de kan lægge på deres, på det de gør, jo bedre vil det blive, både sprogligt, men også fagligt. Wow. Fordi de på den måde også vil være bedre til at argumentere for deres handlinger. Ja, fordi der er jo meget tavsviden, og der er meget fagviden, og så er der meget livsviden i de her ting. Super spændende, virkelig spændende. Tak. Et fag, der aldrig stopper. Hvordan kan vi så arbejde med sproget, hvor det ikke kun bliver i klassen, men i virkeligheden, altså hvor de netop kan lave de her fantastiske ting, du snakker om, altså netop med prøve af og snakke og lave dilemmaer, som er en del af, hvordan kan vi arbejde med sproget så? Jeg tænker, man skal tage meget sådan hverdagssituationer i betragtning, og så gribe nuet. Lad være med at vente, at det bliver sådan nogle små faste sætninger, man tager i første omgang, og så arbejder man mere ind i det. Forsøger at få nogle faglige dialoger omkring de her små gørmål, som man egentlig bare går rundt og gør i dagligdagen, uden at sætte ord på. Ja. At den der tavseviden, som vi alle sammen ved og har, at den ligesom også bliver en talt viden, altså en viden, der også har et sprog, i stedet for at den forbliver tavs. Wow. Fantastisk spændende. Du får mig til at tænke på igen, hvor komplekst det er. Jeg synes faktisk, de skal have lov til at se og forstå. Derfor har jeg lavet nogle slides her. Altså også det der med, når man kommer ud, nu har jeg jo gjort det for din rolle, og det som du er super god til, det er jo fra kursistens rolle. Altså nu har jeg skrevet en flersprog socioelev,
Altså man kan jo godt have 3 sprog eller 4 sprog, det er bare lige det danske, man mangler, så det er jo også en meget væsentlig ting at have med sig. Ja, og der arbejder jeg jo meget med, at for eksempel når vi arbejder med fagbegreber, så er det jo meget, så får eleven lov til at arbejde med det sprog, som de er stærkest i. Så for eksempel, hvis eleven er stærkest i, lad os sige, engelsk, og jeg har et fagbegreb, der hedder, jamen du skal fortælle om, det ved jeg ikke, dialyse for eksempel. At de får lov til at brainstorme det her, den her problemstilling på det sprog, som de er stærkest i, eventuelt i samarbejde med en anden flersproget elev, som også er stærk i det sprog, under forudsætningen er, at de, når de skal formidles, at det så bliver på dansk. Fordi når det så bliver på dansk, så får de lov til at arbejde både med fagbegrebet, men også med sproget på en meget dybere måde, altså hvor de kommer hele vejen rundt. Både i forhold til det danske, men også i forhold til det sprog, som de er stærkest i. Ja. Altså det hedder, fagligt hedder det translanguaging. Jeg ved ikke, om du har hørt omkring det. Meget. Vi elsker translanguage. Det er det der med, som Anne Holm siger, brug sprogene, det er ikke farligt, og det gælder jo uanset hvem man er, hvor man er hen, og et sprog, det kan være mange ting, det kan være hjertesprog, det kan være hovedsprog, det kan være kropssprog. Brug det! Ja, lige præcis. Lige præcis. Jo, jeg kender det. TSL, folkens. Jo, har I hørt det her også igen. Smukt. Så praktiksteder, vi skal og sprogkrav, er det noget, som vi skal være bedre til at synliggøre sig derude på en arbejdsplads? For at hjælpe og støtte i processen her. Altså, vil du lige gentage spørgsmålet? Ja, altså sprogkrav på en arbejdsplads og i praktiksted, er det noget, vi skal synliggøre, så vi kan bedre støtte de her kære elever? Skal det synliggøres? Ja, altså jeg siger jo altid til de vejledere, der er derude, har I 2 elever, der for eksempel taler samme sprog, så giv dem studietid eller elevtid sammen, fordi så har de mulighed for at læse, eller vejlede hinanden på kryds og tværs i det sprog, som de er stærkest i. Og så plejer jeg også at sige, at forudsætningen for det er jo selvfølgelig, at fællessproget, det er dansk. Så man taler ikke for eksempel polsk eller noget andet, hvis der er altså et sted, hvor der sidder andre, som egentlig ikke forstår det, fordi så bliver det ikke rart. Ja. Hverken for kollegaen, men også for dem, der sidder og snakker. Jeg tror, det giver et større samspil, men vi arbejder stadigvæk med de her læringsmiljøer. Fordi jeg har også været ude rigtig mange steder, hvor jeg siger, jamen her taler vi kun dansk. Ja, jamen det gør vi også. Men de må jo gerne snakke sammen, hvis det er, hvis de taler fagligt, og hvis du kan høre, at når de så skal fremlægge eller formidle det for dig, at det så er korrekt, det de formidler, så har de jo arbejdet med det på et dybere niveau. Præcis. Super spændende. Du får mig helt klar til at tænke på mange ting. Det er meget fint. Tusind tak. Jeg bliver rørt over det. Jeg kom til at tænke på den her mentorrolle. Hvad er forskellen på at være underviser og vejleder, mentor, coach? Det er sådan lidt mange, men fordi du har jo faktisk 4 roller. Fordi du har uddannet dig i 4 ting. Altså du er vejleder og underviser og mentor, og du er faktisk også coach. Altså det er jo meget smukt. Hvad er egentlig umiddelbart forskellen mellem de her ting? Coach-delen, den ligger lidt i baggrunden, fordi der har vi faktisk i kommunen ansat en coach, der tager sig af det. Så der er jeg ikke så meget ind over. Men jeg tænker, elever er jo også mennesker. Og de kan jo være individer med alle mulige andre sårbarheder. Og der kan jo være den der støtteperson, som måske kan aflaste eller tage noget af trykket, når de er ude i oplæring. Ikke at jeg skal løse det hele, men jeg kunne være sige, jamen nu har vi snakket om det her, skal vi arbejde med det faglige, fordi man kan ikke altid adskille det personlige fra det faglige.
Og der tror jeg, at vi skal være bedre til at kigge på eleverne som hele mennesker, i stedet for at sige, jamen du er her for at tage en uddannelse. Det kan godt være, men hvis jeg har en læringshindring, der gør, at jeg faktisk ikke er modtagelig over for den her læring, som du egentlig forsøger ihærdigt at give mig, så er det ikke sikkert, at jeg kan gøre det. Men hvis jeg nu har en, der måske kan lette det her tryk, kan jeg høre på de her bekymringer, som jeg har i noget af tiden, og sige, jamen nu har vi hørt på det her, er det okay, at vi lige pakker det her væk, og så koncentrerer os om det faglige. Altså det er jo det, jeg kan. Ja, det er smart. Du ved lige præcis, hvornår du skal bruge det ene værktøj i forhold til det andet værktøj, i forhold til det tredje værktøj, i forhold til mennesker. Det er jo meget smukt. Ja, tak. Er det en del af det der mentalisering egentlig? Det er det. Altså, jeg kan nok ikke sige, at jeg ikke bevæger mig over i mentaliseringsevnen. Fordi jeg tror, jeg hele tiden har den i baghovedet. Hvornår er jeg dømmende, og hvornår er jeg ikke mentaliserende. Og jeg tror ikke, at der er nogen af os, der kan være mentaliserende 100% hele tiden, men jeg forsøger i hvert fald at arbejde med det, eller øve mig på det, så meget som jeg nu kan. Fantastisk. Og bare så folk ved det, kort beskrivelse af mentalisering, vi kan overtale det, vi kan fortolke det som en form for metasprog, hvor vi er helt sådan bevidste omkring, hvad er det, jeg laver, hvad er det, jeg gør, hvad er det, jeg siger, og det er jo smukt. Ja, og hvad er det for nogle mekanismer, vi arbejder med? Wow. Ja, og det er jo virkelig der, hvor vi alle sammen skal hen af, og når nu du nævner det hele mennesker igen, fordi det er så dejligt enkelt, vi er mennesker, og det er samtidig også komplekst. Så jeg har lige den sidste slide. Jeg har lige en til. Og den er her. Altså, vi har noget faglighed, vi har noget sprog, vi har noget relationer, vi har noget tryghed, og det bygger sådan på lag af hinanden. Og det er jo også en del af den der mentalisering, ikke? Altså, hvis vi forstår, at der er de her ting på spil, det gør det jo også super komplekst. Men så kan vi vel også... når relationen og trygheden er der, når grundlaget er der, hvis man kigger på Maslows behovspyramide, hvis de grundlæggende behov er til stede, altså det der med tryghed, som du så fint illustrerer der, og relationer, hvis det er helt okay, og hvis eleven føler sig tryg og en del af et fællesskab, så tror jeg, at sprog og faglighed, det hurtigt vil komme, det vil i hvert fald komme meget hurtigere, end hvis eleven var usikker, og egentlig ikke følte havde nogen, ikke havde et bagland, de kunne gå til. Ja, det er faktisk også et af mine store spørgsmål der. Hvor meget påvirker livssituationer, familie og erfaring og selvtillid på ens læring? Altså nu, det er jo ikke kun hos de elever, du har her, men det er jo egentlig også alle sammen. Det er jo generelt. Og det, altså nogen kan godt skille det ad, altså nogen er rigtig gode til at skjule det, og så er der nogen, hvor man bare lige skal kigge på, og så siger man, jeg kan mærke, at der foregår et eller andet, altså der er et eller andet, som ikke er, som det skal være. Har du lyst til at sætte nogle flere ord på? Og så er det jo op til eleven, men så har man ligesom åbnet døren, ikke også? For eleven, og måske fortalt, at jamen, det er et trygt rum, det her, og du kan jo egentlig godt tale. Ja. Du har jo et stort hjerte, tak. Og du er jo super faglig og super dygtig. Og mit spørgsmål er selvfølgelig, også fordi det er så svært, hvordan balancerer man omsorg og kravene? Fordi det er jo det, du har på den ene side kravene, de skal kunne det her, for at de kan klare sig. På den anden side, så har de jo også brug for noget omsorg, ligesom vi alle har. Så hvordan balancerer man det der? Og jeg tror, det er rigtig svært. Og jeg synes også, det er svært, og jeg øver mig i det hver dag. Netop fordi jeg brænder så meget i det, men jeg har også nogle gode kollegaer i de uddannelseskonsulenter, vi har, og en rigtig god leder også, som egentlig også støtter op omkring det arbejde, jeg selv udfører. Og er der noget, hvor jeg synes, det bliver for svært for mig, så sparer jeg jo med dem og siger, jamen, jeg har den her problematik, og jeg føler egentlig ikke, at det er mit bord, eller at der er noget, jeg kan gøre noget ved i min rolle som støtte- og sprogmentor. Ja. Er der nogle andre ting, vi kan gøre for den her elev? Eller er det der, hvor vi tænker, jamen eleven har en læringshindring, der måske ikke
gør, at eleven er parat til at modtage læring. Og så er det den beslutning, vi tager sammen. Fantastisk. Du har næsten svaret på det, men hvornår lykkes eleven bedst? Hvornår lykkes eleven bedst? Ja. Succesen der, Når glæden. de kan, altså, for det første, når de selv kan mærke, at der sker en progression. Jeg har også rigtig mange elever, der har brug for at få fortalt, altså, hvor jeg ligesom fortæller, jeg kan faktisk mærke, at der er sket en positiv ændring. Både i din udtale, men også i dit sprog. Og så kan det godt være, at en elev ikke lykkes med sproget, men måske lykkes med selvtilliden. Hvor vi ligesom siger, jamen, jeg havde på et tidspunkt, det var ikke en elev, men det var en kollega, som havde en iransk baggrund, og hun sagde til mig, jeg vil rigtig gerne spørge, om det har hjulpet. Nu var det AppWriter, som jeg havde introduceret hende i. Jeg vil rigtig gerne spørge min leder, om jeg må få AppWriter, eller licens til AppWriter. Men i Iran, der gjorde vi det ikke. Fordi det var, der var noget hierarki og sådan noget, og hvor jeg sagde, men det må du gerne gøre her. Og jeg er sikker på, at din leder ikke vil afvise dig. Men alligevel så tog det hende 14 dage, før hun turde tage skridtet. Ja. Men hvor jeg hele tiden sagde, fulgt op på det, har du spurgt, hvad skal der til for, at du ligesom tager det her skridt, eller tør tage det her skridt. Og der var det altså selvtilliden, jeg arbejdede med, så var det ikke det sproglige, fordi det sproglige fejlede ikke noget, men det var selvtilliden og i forhold til kulturændringen. Altså at der var det der kulturkløft, som hun selv havde med fra præstestyret, som var så dybt forankret i hende, som vi ligesom lige skulle hoppe over, ikke? Også at sige, jamen det er okay, du er sikker, der er ikke nogen, der vil dømme dig, eller bortvise dig, hvis du spurgte efter et hjælpemiddel, som egentlig både er til arbejdspladsens bedste, og så til dit eget bedste. Men 14 dage tog det hende. Men hun gjorde det? Hun gjorde det, ja. Og det var jo selvtilliden, jeg arbejdede med på det tidspunkt, ikke? Fantastisk. Så hvad virker? Okay, selvtillid, det virker. Hvad virker mere? Hvad virker mere? Anerkendelse af elevernes ressourcer, også i forhold til deres sprog. Hvad er det for nogle sproglige kompetencer, vil jeg hellere sige. Hvad er det for nogle sproglige kompetencer, de kommer med? Det kan godt være, at de ikke behersker dansk på universitetsniveau, men så har de nogle andre sprog, som kan bruges på en anden måde. Deres faglighed er ikke ligger ikke nødvendigvis forankret i det danske sprog, men så ligger det i det sprog, som de er stærkest i, hvad enten det er polsk eller engelsk eller whatever. At vi byder dem velkommen i de forskellige arbejdsfællesskaber, fortæller dem alle de der usagte regler, men som vi egentlig godt ved, at de findes. At det ikke altid er nattevagten, der laver kaffen, men at det måske er en kollega, der møder tidligt ind om morgenen og laver den for os. Men det er altså nogle ting, ikke også, hvor man tænker, jamen, det ved vi da. Jo, men det kan godt være, at du ved det, fordi du er vokset op i den her kultur, men for en, der måske kommer udefra, så er det ikke sikkert, at de ved det. Præcis, det er ikke sikkert, at de ved det. Dansk som andet sprog. Fra 1980 til nu, det er jo den serie, jeg også laver. Og jeg tror, der er mange ting, som vi gør rigtigt, og jeg tror, der er mange ting, vi kan blive endnu bedre til. Har du nogle idéer om, hvad vi kan blive endnu bedre til på området, så vi kan gøre det, så endnu flere elever lykkes med de ting, som du sidder med? Ja, jeg tror, at vi skal blive bedre til at forstå, at sprog forstå sprog som en faglig og relationel kompetence. Det er ikke bare danskfærdigheder. Og så dansk som andet sprog handler jo for mig ikke kun om at lære ord, men det handler om, det er jo selve adgangsbilletten til fællesskaber. Det er også der, hvor vi bygger vores fagidentitet og egentlig deltagelse i praksis. Og så skal vi turde tale mere åbent om alt det usynlige barriere, der ligger i de der læringsmiljøer. For det betyder bare så meget, også i forhold til kultur, kommunikation, tavshed, misforståelse og psykologisk tryghed.
Og så tror jeg, at vi skal væk fra den der tanke om, at flersprogede elever skal passes ind i eksisterende systemer, fordi jeg tror ikke, det gør nogen godt for noget. Fremtiden kræver nok mere, at vi udvikler de her læringsmiljøer, der i højere grad, så det i højere grad ser sproglig og kulturel diversitet som en styrke, end sådan, som det er bygget i dag. Fantastisk. Og så bliver det tavst, fordi det er jo lige præcis det, vi bruger for. Jeg har 2 spørgsmål. Hvad kan dansk som andetsprog lære af sosu-området? For jeg ved jo, du er jo på kryds og på tværs, op og ned, fra venstre til højre, alt efter hvor man sidder. Men jeg ved, at du har måske en guldgruppe til, hvad er det, vi kan lære fra sosu-området til dansk som andetsprog? Hvad kan vi overføre? Til dansk som andetsprog? Ja. Nu er det ved at blive et helt fag for sig selv, nemlig DSA, så det er jo super spændende. Jeg skal faktisk også i gang med en diplom lige her om lidt i dansk som andetsprog. Ja. Jeg tror, at det ikke altid er det talte sprog, som har et sprog. Giver det mening? Altså, at der er rigtig meget usynligt sprog, som vi hele tiden går og kommunikerer med, så vi kan faktisk, vi kan ikke kommunikere. Vi kommunikerer hele tiden, hvad enten det er med vores, med verbalt eller nonverbalt. Og det tror jeg, vi skal være meget opmærksom på. Hvad er det for nogle udtryk, vi kommer med hele tiden? Super. Du er et spændende udtryk, og du giver et kæmpestort aftryk. Hvad håber du, at dit arbejde kan være med til at ændre? Det er det sidste spørgsmål. Ja. Først og fremmest, så håber jeg jo på, at så håber jeg virkelig, at det kommer til at gøre, at der kommer til at være mindre frafald på sosu-uddannelserne. Fordi jeg synes, det er et af de mest fantastiske uddannelser, der overhovedet findes. Der er så meget relationelt arbejde, og vi kan virkelig nå langt. Så jeg håber jo selvfølgelig, at der er nogen, der begynder at få øjnene op for, hvor fantastisk en uddannelse det er. Fordi det er så vigtigt, at vi har nogle ildsjæle i det her fag, der også brænder for faget. Men de skal heller ikke brænde ud. Fantastisk. Passioneret ildsjæl, stærk stemme og ydmyg. Vi er næsten færdige, fordi at jeg har jo undersøgt, og det er jo spændende, at du er faktisk også blevet interviewet af TV2 Fyn, og jeg vil gerne dele det klip, og jeg deler det også med link under. Det er jo meget smukt, og der er du faktisk på plejehjemmet, hvor du fortæller om, hvordan det er. Jeg vil bare vise det, fordi det er så smukt, og det er jo det, vi er mellem mennesker med hinanden. Så lige et øjeblik, så kommer det op, så vi alle kan se det. Du er jo min egen producer, så jeg skal lige have styr på det. Sådan der, og nu er vi klar. Der er ikke nogen, der er syge, når de synger, og der er ikke nogen, der er syge, når de hører musik. Blandt andet det at bekæmpe ensomhed. Det gør sådan nogle aktiviteter som musik og som dans, og det kan bare gøre så stor en forskel for et andet menneske. Jeg håber, at det kan inspirere nogle andre steder rundt omkring på de forskellige plejehjem, til at se, hvor lidt der egentlig skal til for at bringe smil og glæde ind i et andet menneskes liv. Lidt spontanitet gør så meget glæde i hverdagen. Præcis. Lidt spontanitet gør så meget glæde i hverdagen. Og tusind tak, Latifa. Jeg ved, det har du gjort med mig i dag, og jeg ved, det kommer du til at gøre med andre mennesker også i fremtiden. Tusind tak. Tak. Selv tak. Fantastisk. Passion, yeah. Hej hej. Hej.